Radioavisen. I dag med en særudsendelse. Vi bringer nu et kort interview med Køges kommende konstituerede borgmester, Thomas Kielgast. Journalist og mangemillionær Kim Pedersen har interviewet Thomas på hans kontor på Køge Rådhus. Ja, først og fremmest vil jeg jo gerne sige tak, Thomas, fordi du havde tid til at se os med så kort varsel. Og så i øvrigt tillykke med dit nye hverv som Køges konstituerede borgmester. Tak skal du have, Kim. Ja, nu sidder vi jo så her på dit nyindrettede kontor her på Køge Rådhus. Og jeg ved, at der er blevet brugt rigtig mange skattekroner her fra kommunen på at få indrettet kontoret, så det passer til lige præcis dine behov. Men hvor mange penge er det præcis, der er blevet brugt på at indrette dit nye kontor? Omkring 10 millioner kroner. Ja, det er jo immervæk en vis chat penge, men jeg har hørt, at budgettet oprindeligt var sat meget højere. Jeg tror, vi har regnet med omkring 18 millioner, det er jo nærmest dobbelt op. Ja, det er nærmest dobbelt op, men synes du ikke, at det er lidt voldsomt, at skatteyderne her i Køge Kommune skal betale for indrettelsen af dit eget kontor? Nej. Okay, jamen det er jo en klar udmelding. Men hvad synes du så, det færdige resultat er blevet her? Hvad synes du om dit nye kontor? Rædselsfuldt. Okay, du synes simpelthen, det er rædselsfuldt. Men er det ikke lidt tåbeligt, at der er blevet brugt så mange penge på noget, du i virkeligheden slet ikke bryder dig om? Jamen, det kan jeg ikke svare på. Fair nok. Jamen, så lad mig i stedet for bore i en anden retning. Fordi en af de ting, som du har sat på planen som en af de første ting, du vil lave om på op i byrådet, det er jo madpolitikken. Hvad er det værste ved Køge Byråds nuværende madpolitik? Sundt og ordentlig mad. Okay, det må man jo alligevel sige er lidt modsat af mange andre kommuner i Danmark. Men hvis man så ikke skal servere sundt og ordentlig mad på Køge Rådhus, hvad skal man så servere? Sodavand, chips, kage. Okay, det må jeg nok sige. Men hvad sker der så, hvis en af byrådsmedlemmerne vælger at tage sin egen madpakke med, en sund og nærende og ordentlig madpakke? Så konfiskerer vi det. Okay, men I kan jo umuligt håndhæve, om en eller anden vælger at smule et æble med i inderlommen. Ja, videoovervågning skal jo gøre, at vi forhåbentlig afskrækker de her ganske få unge mennesker eller ældre. Videoovervågning? Jamen, Thomas, så må vi hellere så få alle kortene på bordet. Er der andre ting, som I vil bruge for at håndhæve disse nye regler? Så har vi noget belysning, som tænder om aftenen. Det vil sige, at man kan ikke finde kroge, hvor man kan gemme sig. Okay, jeg må godt nok indrømme, at vi virkelig har tænkt over tingene. Men hvad vil I så gøre, hvis byrådsmedlemmerne nægter at indtage sodavand, chips eller kage i byrådssalen? Vores plan er om 2 år at simpelthen nægte dem udgang, så er vi nogenlunde styr på det. Og denne plan om en ny madpolitik, den har jo selvfølgelig også et navn. Fantastisk junk hele dagen. Fantastisk junk hele dagen. Det er jo meget mundret, må man sige. Hvordan tror du, at planen vil lykkes? Jeg tror, det bliver en kæmpe succes. Okay, før vi tager hul på det sidste spørgsmål, så er der lige en anden lille ting, jeg lige bliver nødt til at spørge dig om. For du har jo udtalt, at du, når du skal holde politiske taler, så vil du fremover holde talerne tilsat musik af Hansi Hinterseer. Hvad tror du, de andre byrådsmedlemmer vil sige til, at du integrerer ham i dine politiske taler? Jamen, det tror jeg, at de er indforstået med i det halve år, det varer. Og grunden til, at du bruger Hansi Hinterseers musik under dine politiske taler? Det kan være, at mit budskab går bedre igennem, pakket ind i noget god musik. Ja, du har jo allerede givet os en smagsprøve på det, da du forleden udtalte dig om dit kommende nye job. Lad os lige få en lille klip af det her. Jamen, jeg vil starte med at selvfølgelig lære området at kende, men ellers så handler det jo meget om ledelse, og det er jo det, jeg har bedrevet i rigtig mange år. Så jeg forventer mig rigtig meget, og jeg forventer selvfølgelig, at jeg kan tage over der, hvor hun slipper og køre de sager igennem, og de visioner, der er for Køge. Du har også for nylig udtalt, Thomas, at i det daglige arbejde ved Køge Kommune, der skal der til at indføres tvungen dans hver dag. Kan du uddybe det? Vi tænker at lave et bånd på en time hver evig eneste dag, hvor man kommer ud og rører sig. Og hvorfor synes du, at det lige pludselig er blevet så vigtigt? Udviklingen de sidste par år har vist, at vi er nødt til at have sådan nogle tiltag. Hænger det eventuelt også sammen med, at du i 1987 blev kåret til køgemester i Square Dance? Jamen, det kan jeg ikke svare på. Men er det overhovedet forsvarligt, Thomas, at danse på Køge Rådhus, især efter de problemer, der har været efter jeres julefrokoster deroppe? Det må du da godt lige kommentere på. Vi bruger mange penge på at erstatte, ødelagte ting. Ja, for det går jo simpelthen ikke, at folk i ren ekstase og vild dans smadrer møblementet på Køge Rådhus. Det kan det jo simpelthen ikke. Hvilket jo selvfølgelig også har givet jer nogle problemer, ikke? Vi har jo også fået en sag på halsen.
Ja, det havde jeg rent faktisk godt hørt et lille rygte om. Kan du komme ud med, hvem det er, der har sagsøgt kommunen? Jamen, det kan jeg ikke svare på. Det er så i orden. Nogle hemmeligheder skal man jo have for sig selv. Lad mig her slutte til allersidst, Thomas, med at spørge dig. Hvad er det allerbedste ved at være borgmester i Køge? Man møder senere om. Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg kan egentlig også rigtig, rigtig godt lide at sove ekstra længe om morgenen. Men jeg vil gerne sige for os alle sammen, tusind tak, fordi du ville deltage i det her interview, Thomas. Og så må du i øvrigt have rigtig, rigtig, rigtig meget held og lykke i de næste 6 måneder, hvor du er konstitueret borgmester i Køge. Held og lykke, Thomas. Tak skal du have. Hände zum Himmel, Hände zur Hölle und wieder hoch, hoch, hoch zum Himmel. Hände nach vorne, Hände zur Seite und wieder hoch, hoch, hoch zum Himmel. Hände zum Himmel, Hände zur Hölle, das machen wir bis morgen.